Hej! Jag tänkte bara börja med, jag tänkte bara göra ett jättesnabbt inlägg om vad jag fick i paketet från mormor och morfar. Så ja, för det första så fick jag mina jättegoda skumtomtar. Och sen belgisk choklad. Jag kommer bli så tjock av det här, helt sjukt. Och sen Haribo. De. Och den här. Och sen fick jag en av mina favoritfilmer, Blinken i lykten. Som en dansk skitrolig film. Och sen fick jag de här små sötnosarna som jag kommer ställa på mitt skrivbord. Över till danska. Tusind tak mamma og morfar for det her. Jeg blev helt vildt glad. Jeg fik det i dag. Og så lå det på min seng, når jeg kom hjem fra skolen. Og det var lidt surt, at Skype ikke virkede i går. Og ja, men jeg kommer at skrive til jer og se, hvis vi kan Skype inden I tager afsted til Katrin og Sandra igen. Og jeg vil bare sige helt vildt mange tak. Og mit dansk er ikke helt vildt god, fordi jeg har glemt helt vildt meget. Men ja, så tusind tak. Og jeg savner jer helt vildt meget. Og ja, så jeg skal skrive til jer og se, hvis vi kan snakke på Skype igen. Så forhåbentligvis så virker det lidt bedre den her gang. Ja, så det var bare det. Ja, jeg ved altid, hvordan jeg skal slutte det her. Så jeg siger bare, have det helt vildt godt, og pas på hinanden, og så snakkes vi ved i ugen.